Benson, hey, here we go. Løft numsen så ud. Og løfter numsen af. Ja. Så du skal forestille dig, at der næsten er en her. Men snor her. Løfter dig op. Samtidig med, at du skubber skuldrene ned i gulvet. Så får du en kæmpe mave. Ligesom onkel Rai. Så kommer du hjerteslæt ned igen. Og så kan du gøre klar til en brud. Kan du have en brud? Hvor er du god, så I laver du yoga? Og så kommer op og sidder. Gør det ondt? Lige der. Prøv at sidde igen. Sej. Hvor er I gode? Godmorgen her. Det er blevet fredag. Vi er simpelthen på vej op. Vi har lige nødt til at have nogle små ting, blandt andet kartoffer. Vi har markeret os med klapvognen og iPad, fordi så er begge børn spændt fast uden at røre noget, og vi er spændt. Og nu har jeg en hissig 3-årig. To børn, der er glade for, at vi er nok til at komme på legepladsen. Vi er lige ved. Hej skat! Og vi har spidt med til at spritte fingre af. Og vi er lige ude på kukker, og vi var lige oppe og handle et par små ting. Om jeg vil sove hos jer? Rigtig gerne. Så kom ind. Nå, sov derop. Jeg skal ikke sove endnu. Ah, hvor fjollet. Er det dejligt at få lov til at være på legepladsen? Er det jeres hus? Det ser hyggeligt ud, hva'? Og du har lavet noget der? Heli, kan du rushe ned? Kan du? 1, 2, 3, rushe! Og hvad med Zoe? 1, 2, 3, rushe! Yay! Er I gode? Det her, det er jo morens måde at få træning, inden vi for et par måneder siden ikke sat kravle op med den her. Den er okay, den her til Zoe. Det er mega sejt. Hej Zoe! 1, 2, 3, rushe! Vi kan faktisk lave æg. Og hvad bliver æggene lavet om til? Kyllinger og påskeæg. Ja, vi starter med at lave en kylling, ikke også? Mm. Og du skal bruge sådan noget her, ja, foam clay, eller hvad det hedder, og nogle, sådan nogle flamingoæg. Ikke også, Zoe? Er du klar til at lave kyllinger? Ja. Og det ellers bare med at beklæde ægget med det gule her. Sådan, det er helt fint og flot. Ikke også? Jeg kan ikke. Jo, du kan. Prøv igen. Det bliver mega godt, skat. Ja, det kom på fingrene. Og vi er lige begyndt at lave en anden aktivitet. Jeg har ligesom sprunget midt og slået over. Vi har lavet et, det er sådan nogle gamle tænkerkort, vi har fra julen af, ikke? Vi havde til forårs. Nu har jeg lamineret dem, og så har jeg lavet et vennespil, eller sådan et puslehuskespil. Og så har jeg lagt dem ned i sådan noget kartoffelmel. Er det ikke rigtigt, Zoe? Ja. Yeah. Og så skal du finde dem. Hov, ja. Ja, det er godt, du lægger en i hver. Gør du det? Ja. Yeah. Og så kan du finde dem igen. En der. Og Tinka skal også, prøv at se, du skal huske at tage Tinka, hun skal herned. Vil du have flere kort ned, så det bliver sværere? Ja. Yeah. Okay. Nogle dame der, hun har spurgt, om hun ikke måtte gå ud og lege, så hun er ude at lege i sandkassen. Og det ser jo bare mega hyggeligt ud. Så skønt.
Så er begge børn kommet ind og begyndt at hygge her. Og jeg har simpelthen begyndt på mit projekt. Male den der væg der. Så det skal vi til at gøre klar med. Se. Tænker, den matcher meget godt med min sofa. Det skal nok blive godt. Må vi se? Kan du løfte den? Lad mig se. Wow! Kan du også løfte den op over hovedet? Må jeg se? Wow! Det er da simpelthen den største pind, vi længe har fundet, hva'? Ja. Jeg vil ikke løfte dig, Kukker. Ene at du skal sove, og du skal sove. Gået en tur her med Coco. Pigerne har i dag ikke så med at slå, hvilket de jo plejer, så vi skal til at se lige nu. Jeg har brugt hele eftermiddagen på male. Jeg synes faktisk, det er blevet okay. Jeg ved ikke helt, om vi skal have en ekstra lag, det kan være. Må vi se. Hvor så vi? Så vi, hvad er det, du kigger på? Hvad er alt det, der ligger her? Lego. Vi har været så heldige. Au, for filen, der lå Lego ned på gulvet. At I kender godt sikkert alle de der Facebook-grupper, hvor man sælger og giver ting væk. Og der er sådan en lokal en her i byen, som var så sød at give Lego væk. Lego Friends. Prøv lige at se. Det er jo helt vildt. Der er for mange, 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 mange penge der. Nu har lige stået og vasket og vasket og vasket det hele. Og nu er det ved at ligge til tørre. Pigerne kan selvfølgelig ikke være med at kigge. Jeg har faktisk også været heldig at få noget gulig krigslegetøj helt gratis. Ikke også, Pia? Det skal, det skal lige tørre, Pia. Men alt det der Lego, prøv lige at se her. Jeg elsker de der TV-programmer, som opfordrer børnene til at være med. Så nu er de lige ved at lave Tree for Tom, og jeg er lige ved at... Jeg tror ikke, jeg maler dem der. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Men hvad synes I om det? Nu kan I se det sådan i dagslys. Der kan I tydeligt se forskellen på, at altså, hylderne er jo af hvide. Og jeg kan også se det der, hvor jeg ikke har malet. Jeg synes, det er blevet flot. Ja, ikke? Så og prøv lige at se, hvad jeg har bestilt. Jeg skal have fundet en ramme til den der. Det er jo her, hvor vi bor. Jeg må se, om jeg overhovedet kan se, hvor vi bor henne. Men den tænker jeg måske også skal være et eller andet sted her henne. Måske. Den er så flot. Var der lige hende her? Den her har jeg også meget malet hvid, men jeg ved ikke, om man kan det. Så man stadig kan se det der. Jeg ved det ikke. Nå, hvor er I søde. Har I lige sat jer der? Vi er langt om længe taget tilbage på legepladsen her. Det er søndag morgen. Og jeg tænkte, nu gik vi tidligt op klokken 9 og leger lidt her. Det er lang tid siden, vi har været her. Så nu gør vi det igen. Men jeg vil gerne ærlig indrømme, at den første uge brugte vi alle legepladserne, især den her rigtig, rigtig meget. Men så var det, der begyndte at blive sat skilte op, hvor der stod, at smitten stadig smitter ud op til 48 timer. Også på legepladser, hvis børnene har rørt ting. Og så blev jeg egentlig bare... Jeg er mega paranoid og bekymret. Og først så tør jeg ikke gå på nogen legepladser. Så derfor har vi faktisk ikke rigtig været på nogen legepladser sådan al den tid her. Nu gør vi det igen, og jeg har taget sprit med, så vi kan spritte fingre hele tiden på børnene, når de rører ved noget. Så ja, nu er vi tilbage på legepladsen. Handsome hand, wanna go. Handsome hand, wanna go.